come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en lokal forfatter og illustrator. Hendes navn det er Charlotte T. Frobenius. Velkommen til, Charlotte. Tak for det. Og det med at være tegner og illustrator, det skal vi snakke en hel del om. Men det stod ikke skrevet i kortene til at starte med, at du skulle være det. Faktisk ville du en helt anden vej. Hvad vej var det, du ville tage? Jamen, jeg har taget en PhD i eksperimentel medicin, og jeg er uddannet dyrlæge. Og har faktisk vidst, at jeg skulle være dyrlæge, siden jeg startede på gymnasiet. Og da jeg så kom ind på dyrlægestudiet, så vidste jeg, at jeg skulle være forsker og tog den biomedicinske differentiering. Og var meget målrettet mod, at det var den vej, jeg skulle gå. Og opnåede alt det, jeg gerne ville, indtil jeg stod midt i det hele og tænkte, det er faktisk, det kan jeg ikke det her. Det fylder for meget. Lidt for hurtigt hjertebanken og lidt for mange timer i forsøgsdyrsøje med. Og til sidst, så skulle jeg lave noget andet. Så gjorde jeg noget helt andet. Ja, og det kom så også ved et tilfælde nærmest. At du lige pludselig kunne huske, at du som ung pige godt kunne lide at lave tegninger? Ja, jamen jeg har faktisk tegnet altid. Når jeg tænker tilbage med, hvad det var, jeg sad og lavede, da jeg var barn, så tegnede jeg, eller jeg læste. Og jeg ville også, jeg havde en drøm om at være forfatter, men det var sådan en, man bliver operasanger, eller man bliver skuespiller, når man bliver stor. Nogen vil også være vicepræsident, hvis man ikke vil være præsident. Så det var sådan en lille drømme der, man kan sådan lege lidt med foran spejlet, men det var ikke en seriøs drøm. Det var jo det, jeg skulle være forsker, og det blev jeg også. Men da jeg så ligesom stod der midt i det hele og tænkte, nu, det her det er for mange timer, og jeg har det egentlig ikke så godt, så tog jeg fat i den der barndomsdrøm og sidde og tegne, fordi det var det, der gav mig ro. Og så var det der, jeg havde det godt. Og besluttede at gå hele hjertet ind i at skrive og tegne igen. Men inden vi snakker for meget om tegningerne, for det skal vi selvfølgelig snakke allermest om, så er jeg faktisk en lille smule nysgerrig, og det kan også godt være, at jeg ser en død nysgerrig. For det der med at blive dyrlæge, hvor kom det fra, og hvorfor vil du være dyrlæge? Jamen, jeg har altid elsket dyr og natur, og det gør jeg stadigvæk. Men der er bare forskel, fandt jeg ud af, at stå og snakke med de besværlige ejere. Undskyld, det er alle ejere selvfølgelig søde. Men når man står der med en lang arbejdsdag, og mange af dem for mig var jo i et laboratorium, og jeg stod med syge dyr og besværlige forsøg om aftenen og i weekenderne, og jeg overnattede nogle gange også inde på mit arbejde, så blev det lige pludselig mere timer end det hyggelige arbejde med at have med hænderne i dyrene og være ude i naturen. Altså, nu siger du, sov på arbejdspladsen. Ja. Det lyder jo ikke som om, det var i Danmark også? Jo, men når man er ung PhD-studerende, som meget gerne vil frem i verden, så gør man jo mange ting for at få den rigtige publikation og de rigtige forsøg kørt i stand. Og det krævede jo nogle gange, at man var til stede i laboratoriet klokken 2 om natten, eller og der skulle tages prøver med bestemte tidsrum i løbet af 24 timer. Jamen, så havde man soveposen med på arbejde. Det sker. Men jeg gjorde det jo egen fri vilje. Det var jo også noget, jeg nød dengang. Og jeg var jo selv med på, at det var sådan, jeg designede mine forsøg. Fordi det var det, der gav de bedste resultater. Og når du siger forsøg, så er det, hvor du undersøgte dyr, altså til forsøgsbasis for at se, hvad der var galt og sådan ting. Ja. Altså ikke de steder almindelige dyrlæge, hvor man kommer ind med sin hund, og så har nogen i maven, og så skal man lige finde ud af, hvad der er galt. Det var ligesom det, jeg var uddannet som, og så valgte jeg at lave en PhD i eksperimentel medicin oven på det. Blandt andet, hvordan dyremodeller opfører sig i grundforskning. Og grundforskning, det er jo gerne det, der ligesom er, er basis for eksempel lægevidenskaben. Jeg arbejder med det, der hedder grundforskning. Og det er jo inden for det, der hedder dyreforsøg, så er det jo gerne med, hvordan dyremodeller de ligesom kan bruges til lægevidenskaben. Så når man arbejder med en dyremodel, så kigger man på, hvordan den rent fysiologisk opfører sig, sådan så dem, der har arbejdet med vacciner for eksempel, de ved, hvordan dyret det opfører sig, og kan trække det fra i deres egen forsøg. Og det var også rigtig fedt at arbejde med og nørde i, indtil at jeg synes, nu blev det for meget. Og du gik også hårdt til den, ikke? Til USA og det hele. Det skulle bare være i orden alt sammen. Ja, det var med karrierebrillerne på i mere end 10 år. Og jeg fik også alt det, jeg drømte om. Jeg fik en aftale med Johns Hopkins i University i Baltimore med en samarbejdsaftale, hvor jeg skulle arbejde halvtid derovre og halvtid hjemme på Københavns Universitet. Jeg skulle rejse meget, og jeg skulle være med til at starte et patologilaboratorium op derhjemme.
Så alt det, som jeg havde målrettet, styret meget hårdt efter i rigtig lang tid, og det var jo min drøm. Men så stod jeg jo lige pludselig med de her mange timer hver eneste dag, og det blev sværere og sværere at komme afsted, og jeg fik det heller ikke helt godt til sidst. Det er vel også svært at have et familieliv, hvis man har sådan et arbejde. Ja. Og jeg ved, nu har du jo 2 børn i hvert fald, ikke? Det var vel også med til, ligesom, at du træffede beslutningen om, at det gik nok ikke? Nej, det er en 60 timers arbejdsuge. Hvis det var, jeg kørte forsøg, så var det faktisk ikke helt unormalt. Når man ikke kører forsøg, kan man jo selvfølgelig godt holde den på 37 timer, men det var stadigvæk i København og transporttid frem og tilbage. Og så fik jeg jo en lille trold dengang, som havde ekstra meget behov for sin mor og ikke kunne egne sig til at være i institution. Og så tænkte jeg, jeg skal have det godt, og han skal have det godt. Og så valgte jeg faktisk at gøre noget helt andet, og så tage fat i en gammel drøm om at være forfatter. Og så begyndte jeg at skrive og tegne igen. Så du er helt bevidst, at du siger jobbet op, og så kaster du dig over det, uden egentlig at have noget sikkerhedsnet? Ja, jeg snakkede med min mand dengang. Jeg havde ligesom, vi havde lavet en aftale dengang, han studerede, så var jeg jo i arbejde, og der betalte jeg så for vores regninger. Og så havde jeg jo et år til gode, så når jeg engang ville udleve en drøm, så var det jo mig, der kunne indløse billetten og sige, nu tager jeg et år til at gøre noget andet. Og det fik jeg jo uden problemer lov til. Men da det år så var gået, så blev vi enige om, at det kunne jeg godt fortsætte med. Det måtte jeg gerne. Det var gået godt? Det var gået godt, ja. Ja. Og det her med at tegne, havde du tegnet sådan løbende, siden du var en lille pige på 12 år, og sendte dine tegninger og bøger ind til forlagene? Eller hvordan var det med tegningen? Skulle den lige genopfriskes? Jeg tror egentlig, jeg har altid tegnet, og det har været sådan en rekreativ tid for mig, så hvis jeg har været stresset i perioder, så satte jeg mig simpelthen ned og tegnede. Men det der med at tegne specifikt til et formål, der skal udgives, det var jo noget helt nyt. Og der var også noget teknik, der skulle læres og forfines, og jeg tegner jo mest digitalt i dag, fordi det for mig i hvert fald er, at jeg springer lidt nogle redigeringsprocesser over bagefter. Jeg skal ikke have det ind i Photoshop og sådan bearbejde billederne. Jeg tegner direkte. Og byrestrækker, der skal fjernes, så jeg ved snart ikke hvad. Og så en tegning, der bliver forkert, og så sidder man blikken på. Ja. Det er helt frygteligt. Men sig mig en ting. Da du så skal i gang med det, altså digitalt, havde du tegnet digitalt så undervejs, inden du begyndte at være seriøs i parentes og skulle lave bøger? Nej, det havde jeg ikke. Så det skulle du ud og lære et sted? Det lærte jeg, men jeg tegnede jo egentlig til at starte med bare lidt for sjov for at finde ud af, hvordan gør man det, og så sad jeg og kløede mig selv, og tænkte, det her det er en helt ny teknik. Men så kom det jo lige så stille og roligt, og det viste sig så, at det faktisk for mig var tidsbesparende at kunne sende filerne i højopløseligt format direkte til forlaget. Farvelægning af den slags må også være lettere digitalt. Jeg har aldrig tegnet digitalt, men jeg kan huske, at jeg tegnede i gamle dage på papir, og ja, det var altså noget af en omgang, når man skulle lave sådan en tegning af en farvelagt og tussede op og alt det der. Ikke? Ja, det er det stadigvæk, fordi det tager jo lang tid. Altså, det jo tager utrolig mange timer at lave at tegne en bog, men det er tidsbesparende at arbejde digitalt. Men nogle gange, skal jeg også indrømme, så har jeg lige lyst til at hive de gamle farver eller lærredet frem igen, og så det er rent afstressende. Så er det ikke job mere, så det er bare rent meditation faktisk. Lad os lige gå lidt tilbage, Charlotte, fordi du besluttede dig for at passe den lille knight derhjemme, og så skal du altså være tegner og forfatter. Vidste du med det samme, hvad du skulle, eller måtte du famle lidt rundt for at finde ud af, hvad det var, du skulle tage fat på? Åh, jeg famlede. Det er helt vildt. Altså, jeg skrev, og jeg tegnede, og jeg havde hovedet fuld af idéer, som jeg tror, de fleste forfattere eller kreative mennesker kender. Når man først får taget hul på den der kreative år, så kommer det væltende. Og når man så er sådan helt ny i det, så det handler det om at sortere alle de der idéer, der kommer. Og jeg har skrevet helt vildt meget, og det er slet ikke alt, der er egnet til udgivelse. Det skal man så også finde ud af at sortere i det. Så var der jo så en sød forlægger, som så min debutbog, som jeg så udkom i 2019, og valgte at tro på den. Og så fik jeg så sparket hul ind til forlagsverdenen. Og hvordan kom du dertil? Altså, du skal jo først lige beslutte dig for, at der skal være børnebøger. Det var du slet ikke i tvivl om. Nej. Den lå fast. Det var lidt fjollet, det jeg fik havde inde i mig der. Okay, så er vi fast. Vi har børnebøger, det er besluttet. Og hvad så målgruppemæssigt? Din søn har ikke været så gammel på det tidspunkt, da det var du startede op. Var det hans målgruppe, der skulle ramme, eller? Nej, det var faktisk, altså på det tidspunkt var han jo et år, da jeg begyndte at sende bøgerne rundt omkring. Og det er papbøger, så vidt jeg husker, i etårsalderen, ikke? Jo. Det de skal helst grive i, som meget i tiderne. Det skal kunne spise sådan noget. Præcis. Nej, så den første bog, jeg udkom med, det var min skønne onkel Ophelia.
Og den er sådan til børnehave, de store børnehavebørn og indskolingsbørn, så det var alligevel til en lidt ældre målgruppe. Og der havde jeg sådan, der legede jeg rigtig meget med rim og ramser og ordspil. Og sådan, det måtte godt være rigtig fjollet og også en lille smule skørt og frægt. Så det var ligesom det, jeg havde i hovedet på det tidspunkt. Og hvordan, altså nu spørger jeg bare dumt, fordi jeg ved ikke bedre. Hvordan sikrer man sig at ramme den rigtige målgruppe, når man skal lave noget til børn? Fordi det går frygtelig stærkt, når de vokser op, børnene. På det tidspunkt, der var jeg også i samarbejde med Køgebibliotekerne, havde jeg sådan en legestue, hvor jeg var inde, og hvor vi lavede noget højtlæsning og noget sang, og sådan for alle de forældre, der ligesom jeg selv passede mit barn hjemme. Og der var du boede i Køge på det tidspunkt? Jeg boede i Køge på det tidspunkt, ja. Dejlig by, jo. Ja, fantastisk. Næsten meget hyggeligt. Næsten lige så god som Randers. Ja. Jeg tror også, Randers er lidt større, faktisk. Ja. Nå, ja. Så der var jo, kom jo børn fra... spædbørn og folk, møder, der havde deres børn med, sammen med deres lidt ældre tumling, og så op til børnehavealderen. Så der kunne jeg jo ligesom sammenligne, hvor børnene var henne i deres udviklingstrin, for der er stor forskel på selvfølgelig en etårig og så et børnehavebarn i, hvad de kan, og hvad der er sjovt. Altså du skal jo sige prut og fis og tissemand til børnehavebørn, og de griner jo per automatik, fordi det er lidt frægt. Og et spædbarn, som jeg selvfølgelig ikke kan læse, nu skal nok op i etårsalderen, de har det jo meget mere med sanseindtryk, og de skal se nogle stærke farver, og så er ordene måske i virkeligheden en hjælp til forældrene i, hvordan man læser med et etårigt barn, eller med et barn på et halvt år. Fordi der skal man styrke ordforråd, og de er meget mere dialogisk op på skødet læsning. Ja, så det har du sat dig ind i, det her, fordi nu har du skrevet de her bøger her, og de er udkommet fire stykker, dem ser vi på skærmen nu hen, hvor der er bare den ene af dem op her. Det er jo en, han ser lidt uhyggelig ud, han her, ikke? Altså, han har en meget sød øjne måske alligevel, men hvad hedder det? Og der er jo det, der hedder links, kan links, jeg se her. Ja. Links hedder links inde bag her. Der er sådan en vise skala her. Er det noget, du så er meget bevidst om, når du sidder på dem? De der bøger her, læsebasterne, de er jo netop udkommet, og det er jo let læsningsbøger. Så det er til de børn, som er begyndt at læse selv, eller lige har knækket læsekoden. De ligger på liks 5-6 stykker, så det er begynderlæsning. Og der går man simpelthen ind og arbejder med teksten, sådan så at den er beregnet på et likstal. Ordene må ikke være mere end 6 bogstaver lange. Så det er det, de betyder? Når man... Ja, korte sætninger, korte ord. Og så har jeg faktisk i læsebasterne, tager jeg lige her og viser første side, der lærer man faktisk et svært ord i hver bog. Så hele bogen er på liks, den er på liks 5, men der lærer man så også lige et svært ord, der er på 3 stavelser. Og det læser i hver bog, der lærer man så et svært ord sammen med det pågældende læsebæst. Og så kan man jo læser resten af bogen selv. Så det er meget bevidst, du er gået ind og lavet den her serie af bøger, og der skal formodentlig komme mange. Jeg ved, du har udgivet, var det 10 inden for et par år eller noget stil? Ja, børnebøger, det var ganske flot. Og et par noveller til voksne, ja. Ja, og det er flot. Så det er altså meningen, du skal lave en serie her til børn, der lige er begyndt at læse. Er det så sådan, at du også skal udvikle sig, så de kan følge med? Når nu de er faldet for den her serie, så når de så bliver et år ældre og 2 år ældre, skal det så også blive sådan, så børn de også følger aldersgrupperne? Det vil jeg jo gerne. Ja. Der skal også lige være dels kreative idéer, og forlaget skal også lige være med på det, men jo, det vil jeg gerne. Og jeg har da også idéer til de 4 næste læsebaster. Det bliver så også i liks 5-6 stykker. Men så har i hvert fald med det forlag, der har udgivet, forlaget Petunia, der har udgivet læsebasterne, har jo det her koncept, der hedder læsemagi, som netop fokuserer på at skulle enten knække læsekoden, som begynder læsning, eller til de mere læseudfordrede, som lidt ældre børn i 8-10 års alderen. Fordi det har været svært, har vi fået feedback fra forskellige unge læsere, at finde materiale, som dels havde en let og en letlæselig tekst, men hvor emnet ikke gik hen og blev for kedeligt eller for barnligt, når man nu er de her måske 10 år. Og så er der Superkræfter-serien hernede. Den her, som du har illustreret? Ja. De er skrevet af Ulrika og Clara Bjerregaard, som henvender sig til de her 10-årige læsere. Og der skulle der nemlig være gang i den. Det skulle være en spændende historie, relevant historie for de børn, der
der er på det alderstrin. Det skulle ikke være kedeligt. Det skulle være noget, de kunne relatere til og synes var spændende. Det handler om at fastholde målgruppen. Men teksten skulle stadigvæk være læsevenligt sat op. Og de ligger så på liks, jeg tror, det er liks 10-20 stykker. 20 stykker. Ja. Således, at man kan hjælpe børn. Er de bøger, at du laver, så er det, altså, hvem er, altså, jeg er jo klokklar over, hvem målgruppen er, men er det også sådan, at man henvender sig til bibliotekerne, så børnene kan låne den, og henvender man sig til skolerne også endda? Ja. Eller? Alle de bøger, jeg har lavet, har faktisk fået gode lektørudtalelser og er på bibliotekerne alle sammen. Og læse magisterierne, superkræfter og læsebæsterne, de er jo også, nu er læsebæsterne lige udkommet, men de er da oplagt til skolebibliotekerne, så jeg håber, at de ryger den vej. Og jeg mener også, at superkræfter-serien er på skolebibliotekerne. Og nu har vi sprunget lidt ind i bøgerne, lad os snakke lidt videre om dem, men de her bøger, de udkommer både som e-bøger, så man kan læse dem på sin tablet, og som fysiske bøger, kan vi jo se her. Ja. Og så er det sågar også lavet lydbog, som du selv har indlæst. Ja. Er det vigtigt at være ude på flere forskellige platforme? Det er det. Og især i dag, hvor flere og flere de faktisk streamer deres bøger. Det er ikke så mange mere, der besøger bibliotekerne. Jo, online på e-regionen, den er blevet voldsomt populær, og måske har det været på grund af corona, eller måske er det en ændring i tiden, det ved jeg faktisk ikke. Men e-regionen har været rigtig populær. E-regionen er jo bibliotekernes online streamingtjeneste, og den er jo gratis. Så hvis man gerne vil låne bøger og ikke vil bevæge sig ned til biblioteket, så skal man bare oprette som bruger. Så kan man læse bøger derinde også. Og så er der jo rigtig mange, der bruger Mofibo og BookEat og andre online. Og der er dine bøger også ude? Der er de også, ja. Ja, det er jo vigtigt i hvert fald, fordi det er jo, vi er snivet sig lidt ind, som lidt ind på, vi har e-regionen, så er Mofibo og hvad det ellers sidder, de her ting, og de har jo større og større målgrupper, altså der er flere der benytter sig af de ting. Og det er vel også svært at få fysiske bøger ud i fysisk handel, er det ikke? I al almindelighed i dag? Det bliver sværere og sværere i hvert fald, fordi der er ikke særlig mange, der køber bøger. Og køber man en bog, så bliver den jo også måske kun læst et par gange, og så lægger den på hylden derhjemme, så jeg kan faktisk godt forstå det. Jeg hører selv til en af de forældre, der streamer mange bøger på tabletten derhjemme med min dreng. Og så synes jeg stadigvæk også, at der er noget magisk ved at sidde ved sengetid og have en fysisk bog i hænderne, og det er der, man har nærheden. Så jeg gør begge dele. Men der er mange, der nøjes med at streame bøgerne, og det kan jeg faktisk, det kan jeg godt forstå. Så er der kommet nogle streamingtjenester, som har noget interaktivt, hvor man kan sidde og lære noget samtidig, mens man, jeg ved, Drakken med Nino, og der er også nogle andre, Fairy Tale, og sådan, som har nogle interaktive, mener jeg. Så der er mange muligheder derude, og så jeg kan godt forstå, at forældrene vælger de muligheder. Og det her med at læse bøgerne ind, som du har gjort her, er det så meningen, at børnene skal sidde med bogen i fysisk form eller i digitalt, og så samtidig have indlæsningen, så de kan sidde og lytte med, hvis ikke de selv kan læse? Det kan man gøre. Man kan jo også sidde med lydbogen. Altså de her to, Lille Mille og Rebet Træet og Bastians bedste venner, de er ude som lydbog, og der kan man vælge at sidde med den fysiske bog samtidig. Man kan også sidde med tabletten, fordi de er også som e-bøger der, og så sidde og bladre på tabletten, mens man hører den. Men det er to forskellige tjenester, fordi de ligger jo så enten som lydbogsfil eller e-bogsfil. Så. Og nu har du sprunget i det, og vi skal lige lidt spændende ud og snakke lidt om børnene her, men vi skal lige lidt tilbage en gang, fordi du får lavet din første bog færdig, og har besluttet dig for, at det her, det skal du helst kunne leve af, i hvert fald i en eller anden omfang. Var det svært at finde forlag til at starte? Det er altid svært, tror jeg, som debutant at komme ind på et forlag. Og jeg tror, at det er noget, som langt de fleste forfattere kender, at man skal ligesom ud med albuerne forrest, og man skal simpelthen ture og også bare sparke døren ind og blive ved, og ikke lade sig slå ud af alle de millioner af mange afslag, man får til at starte med. Fordi det får man. Og så var der en klog dame, der engang sagde til mig, som også selv var forfatter, at dem, der udgiver, det er dem, der bliver ved. Fordi hver gang, hvert afslag, man får, desto bedre bliver man, og man bliver dygtiggjort. Og til sidst, så får man hul igennem. Og man kan sige, at forlagene går ud fra os for rigtig mange manuskripter til. Det gør de, ja. Ja. Og, så man bliver jo tit sorteret fra alene på de første par sider, eller det følgebrev, som man sender med. Og en ting er vel også, at man så kommer igennem. Du har fået hul igennem først, hvor du hos, jeg kan ikke huske, hvad forlaget hed. Ja, forlaget Petunia. Ja. Og så kom du så ud her til, at Petunia, det er så ud på en uddag. Du var ude på et andet til at starte med, kan jeg se. Ikke? Var det ikke et andet forlag, du var ude på der? Eller er det kun et par bøger, du var ude på?
Petunia, de udgav den første bog, jeg udkom med, som var min skønne onkel Ophelia. Og så har jeg været på forlaget Erik med nogle papbøger. Det er det, ja. Ja. Og så har jeg været på forlaget Brandpunkt, men det er så noget voksenlitteratur, nogle novellesamlinger. Så du har altså nogle forlag at gøre godt med her, må man sige. Det er selvfølgelig et stort plus. Men indtil jeg kommer ud, så skal den jo sælges. Altså, det er fint nok, at man får trykt en bog, og den står fint hjemme på hylden hos forlaget, men den skal altså også ud og blive solgt. Hvad har du gjort der, for at folk har fået øjnene op for dine fremragende bøger? Kontaktet medier, jeg har været ude på bibliotekerne, jeg har kørt rigtig mange kampagner på de sociale medier, hvor de fleste mennesker jo er i dag. Og avisartikler og signeringer på diverse bogmesser, der har coronatiden bestemt ikke gjort det nemmere for forfattere, hvor alle messer jo var aflyst. Men det er jo det, det er det, man gør. Man prøver at komme ud, hvor folk er, enten hvor de er på de online platforme, eller hvor de er fysisk samlet. Men hvordan har det så været at komme ud og møde læserne og fortælle om dine bøger og gøre opmærksom på dig selv? Det er jo en helt ny boldgade, kan man sige. Ja, det er helt vildt sjovt. Det er også hårdt at være på, hvis man fx har været på en bogmesse i 3 dage streg, så man træt bagefter. Men det var faktisk ikke så anderledes end det, jeg var vant til, fandt jeg ud af. Fordi som PhD-studerende var jeg jo også ude på konferencer, hvor jeg skulle stå og fortælle om mine forskningsresultater og være på 3 dage i streg, hvor man skulle netværke. Og det er jo primært det, det også handler om, når man er på BMS. Så det var i virkeligheden lidt det samme. Det var bare noget andet, jeg fortalte om. Så der fandt jeg ud af, at jeg kunne faktisk bruge nogle af de ting, jeg havde lært direkte, selvom at det var noget helt andet, jeg nu laver i dag. Men jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt at være ude blandt dem, der læser mine bøger, men som også, blandt mennesker, som også laver det samme som mig, som også er forfatter og illustrator og får noget inspiration og snakke med nogle kollegaer. Ellers så kan det jo være lidt ensomt at sidde derhjemme bag skærmen. Det er jo meget anderledes, og der hvor jeg er i dag. Så man kan sige, at det er gået meget godt for dig. Og så tænker jeg sådan lidt payoff, altså når du har lavet en børnebog, så går der vel lang tid, før man begynder at tjene penge på den? Ja, og det kommer også klatvist. Det er ikke sådan, at man bliver millionær af at være forfatter. Det tror jeg, der også vil være mange, som laver det samme. Der, hvis jeg sad og sagde det, der tænkte, hvordan gør hun det? Fordi det gør man ikke. Man skal ikke blive forfatter, fordi man tænker, at det er en stor guldgruppe. Man skal gøre det, fordi man brænder for det, og man ikke kan lade være med at skrive eller tegne. Men pengene kommer jo drypvis. De kommer sådan lidt, når man sælger nogle bøger. Når nogen låner dem på bibliotekerne eller på e-regionen og kommer med biblioteksafgiften. For streamingtjenesterne, og de kan komme sådan lidt klatvist flere år efterfølgende. Så det handler jo om at producere og blive ved med at producere. Og man kan sige, kan du få dem ud i andre lande, så giver det jo også lidt i hvert fald. Ja. Så på den måde er det jo fint. Og det er ikke sådan, at du på noget tidspunkt har bekymret om, kan det her nu blive ved, og kan det løbe rundt, og skal jeg finde på noget andet at lave? Jo da, hver dag. Men jeg synes, det er så dejligt, det jeg laver, så jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle lave nu. Nu har jeg stadig lavet ret stort om en gang, og jeg har sådan arbejdet hårdt på det her også. Før var det arbejdet meget målrettet efter nogle andre ting. Men nu føler jeg, at jeg er der, hvor jeg skal være. Og jeg er sammen med mine børn det meste af tiden. Det er næsten det bedste. Det er guld værd at kunne være der for dem, samtidig med, at jeg laver det, jeg elsker at lave. Så. Og man kan vel også sige, at som forfatter, så er der en ting, der er positivt i hvert fald, det er jo bibliotekspengene. Desto mere du producerer, desto flere år der går, desto flere penge får du forhåbentlig fra bibliotekerne af, desto mere bliver det udlånt, fordi du har større produktion, der gør godt. Ja. Men du har også andre indtægtskilder. Du laver også illustrationer, kan jeg se på din hjemmeside, hvis man skal have lavet et profilfoto til sin Facebook-side for eksempel, eller sin Instagram, eller hvor du sætter sig an af, så kan du lave noget kreativt. Ja. Der har jeg lavet lidt for nogle forfattere. Det er ret nyt, det du fortæller om der, så der har jeg ikke lavet så meget endnu. Men det, jeg tjener mine penge på, det er jo primært illustrationer, hvor jeg også, dels har jeg illustreret superkræfter, og lige nu der arbejder jeg på en fantasy for en medforfatter, som jeg desværre ikke jeg kan ikke afsløre så meget, fordi hun har ikke selv fortalt noget om projektet nu, men det er lige på trapperne og skal udkomme her i efteråret, så jeg sidder med de sidste illustrationer der. Er det så timeløn, man får på illustrationer til bøger, eller er det sådan, man får per illustration? Jeg gør det på den måde, at jeg har sat en pris efter, hvor lang tid jeg mener, jeg arbejder på en given illustration, og så er timelønnen så indregnet i det projekt. Men det kommer lidt an på opgavens omfang, og hvor mange detaljer, der skal være i det. Så
Lige med det her projekt, der har jeg simpelthen valgt at låse prisen fast, fordi nogle gange så kommer jeg også til her og siger, at det kunne også være fedt at lave det der, og så dykker jeg ned i et eller andet, og så skal jeg jo ikke afregne forfatteren for mange timer, fordi jeg har lyst til at nørde lidt i nogle tegninger. Og det er jo så der, hvor jeg måske ikke er den bedste til at drive forretning, fordi der er nok nogen, der vil tage penge for den slags ting, men det er der, hvor jeg synes, det bliver sjovt. Og du har lavet en aftale, og man kan sige, så får man måske en fast kunde der. Når forfatteren skal skrive en ny bog, så er det måske også dig, der illustrerer sig på det. Det håber jeg. Hvordan gør man opmærksom på selv til, at man får nogen ind, altså andre forfattere, til at udnytte og bruge en til illustrator? Altså jeg har en hjemmeside, og da jeg fik den i sin tid, så er opgaverne faktisk kommet løbende nok til, at jeg arbejder jo deltid med min virksomhed, fordi den anden del, der passer jeg jo mine børn. Så det er tidsmæssigt er det, jeg har lige nu, og det, der er ikke rigtig plads til mere i min kalender alligevel. Så jeg gør faktisk ikke så meget for at annoncere. Det kan være, at jeg skal ud i det, når de engang er afsat til skole og andre institutioner. Så kan det være, at jeg skal til at bruge nogle annoncekroner. Og det kan også være, at du til den tid har fået lavet så mange bøger selv, og det er vel det sjoveste at lave sin egen bøger? Det er begge dele sjovt. Jeg skriver og tegner, fordi jeg får hovedet fuld af idéer, og så skal de ud. Men jeg er også ret glad for samarbejdet med en forfatter, hvor jeg skal illustrere andres bøger, fordi det giver en helt anden dimension på tingene. Noget jeg kan jo naturligvis ikke tænke som de andre gør, så der får man jo automatisk også noget inspiration og kan få lov at dykke ned i nogle universer, som jeg slet ikke selv har tænkt på. Det er fedt. Og du har også skrevet bøger, eller skrevet noveller. Du skriver noveller i hvert fald. Ja. Er det noget, du skal gøre mere i med at skrive for voksne? Ja. Det skal jeg. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg har ikke haft så meget tid til det, men jeg har udgivet 2 noveller indtil videre, og jeg har flere på vej. Jeg skriver blandt andet på et par romaner, som jeg meget gerne snart vil sætte en krølle på. Det handler lige om at finde timerne. Et par romaner? Ja. Du har ikke kunnet nøjes med en til at starte med? Nej, men det er det der med idéerne. Og så når man starter på et eller andet projekt, så kommer der lige pludselig noget andet, og det er den kreative åre, vi snakkede om tidligere. Når man får hul på den, så kommer det. Nu er jeg begyndt at skrive tingene ned, sådan at man kan arbejde sideløbende på de projekter, som man har gang i, men at lade være med at starte for meget nyt op. Så bliver det jo heller ikke rigtig færdigt. Og det med at skrive romaner og noveller, det er selvfølgelig to vidt forskellige ting. Novellen skal være langt mere skarp, og der har lidt flere sider udfolder på en roman. Hvad har du gjort for at blive bedre til at skrive, eller har du bare altid været god til at skrive? Jeg har taget nogle kurser, og det tror jeg, at man kommer langt med. Uanset om man er forfatterspiger, eller om man er gavet forfatter, så er det altid godt at få noget feedback fra nogle andre, som både er dygtigere, men som også har nogle andre øjne på tingene. Og så lærer jeg også rigtig meget redaktørsparring. Jeg har jo haft en rigtig god redaktør på Petunia, som har været god til at komme med feedback. Og det rykker bare rigtig meget. Og man skal bare blive ved. Fordi jo flere mennesker, som læser ens tekster og kommer med feedback, for hver gang, så forbedrer man sig. Når man har skrevet et manuskript, som man gerne vil sende afsted, så har man jo også det, der hedder beta-læsere på, som læser det igennem og kommer med feedback. Det er nogle ulønnede sparringspartnere, kan man sige, som læser ens tekster igennem, og ikke venner og bekendte og familie, som roser det til skyerne, men nogen, som kommer med noget kritik, som man kan bruge til noget, som man kan arbejde med videre med. Og den der kritik, den kan jo gå på hvad som helst nærmest. Altså lige fra handlingen til måden, du har skrevet det på. Ja. Det er jo fantastisk. Ja. Og de her romaner, hvornår forventer du, at den første er klar? Jeg går ud for, at du laver en færdig først. Ja, det håber jeg. Man kan jo ikke udgive 2 på samme tid. Nej. Jeg skal lige have tid til at skrive dem, og det er jo et luksusproblem at have det sådan. Men jeg har heldigvis også nogle opgaver, jeg skal have afsluttet først. Nu har jeg sat mig for, at efteråret, der vil jeg have lidt mere tid til at skrive, så jeg kan få afsluttet i hvert fald den ene af dem. Og nu skal du gerne komme på med sig igen snart. Ja. Så kan du komme ud og få præsenteret bøgerne. Ja. Charlotte, det har været en fornøjelse at møde dig og høre om dine bøger og dit arbejde. Held og lykke med det. Jo tak, det var en fornøjelse at være med. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?